I bjergprædiken, der siger Jesus sådan her: Tro ikke, at jeg er kommet for at nedbryde loven eller profeterne. Jeg er ikke kommet for at nedbryde, men for at opfylde. Sandelig siger jeg jer, før himmel og jord forgår, skal ikke det mindste bogstav eller en eneste tøddel forgå af loven, før alt er sket. Den, der bryder blot et af de mindste bud og lærer mennesker at gøre det samme, skal kaldes den mindste i himmeriget. Men den, der holder det og lærer andre at gøre det, skal kaldes stor i himmeriget. For jeg siger jer, hvis jeres retfærdighed ikke langt overgår de skriftkloge og farisæernes, kommer I slet ikke ind i himmeriget. I har hørt, at der er sagt til de gamle: Du må ikke begå drab. Og den, der begår drab, skal kendes skyldig af domstolen. Men jeg siger jer, enhver, som bliver vred på sin bror, skal kendes skyldig af domstolen. Den, der siger raka til sin bror, skal kendes skyldig af det store råd. Den, der siger tåbe, skal dømmes til helvedes ild. Når du derfor bringer din gave til alteret, og der kommer i tanke om, at din bror har noget mod dig, så lad din gave blive ved alteret. Og gå først hen og forlig dig med din bror. Så kan du komme og bringe din gave. Skynd dig at blive enig med din modpart, mens du er på vej sammen med ham, så din modpart ikke overgiver dig til dommeren, og dommeren igen til fangevogteren, og du kastes i fængsel. Sandelig siger jeg dig, du slipper ikke ud derfra, før du har betalt den sidste øre. Lad os bede sammen. Jesus, tak for dit ord til os, for din prædiken, for din afsløring og for din kærlighed. For Jesus skyld. Amen. Jeg har faktisk altid drømt om at holde prædiken på den her måde. Og nu er det blevet virkelighed. Hvad er egentlig mest virkeligt? Er det det, vi kan se og røre ved? Eller er det det, vi kan høre om og forestille os? Hvad er mest virkeligt? Lever vi mest, når alt går stærkt omkring os? Eller når der er helt stille? Nogle gange så bliver det med Jesus og kristendommen reduceret til det, vi kun kan høre om og forestille os. Men ikke i dag. Jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til det. Både Moses og Paulus og Jesus er meget jordnære og konkrete, når de skal fortælle om vores virkelighed. Guds ord i vores mund og hjerte, det gør en forskel. Vi bliver præget mere, end vi kan se eller mærke. Der sker noget med os indenfra, når vi kaster os ud i at tro på det, vi kan høre fra Gud. Ligesom en rigtig god snak med et andet menneske kan få os til at mærke, at vi lever op igen. Sådan kan det også være sammen med Gud. Ikke at det er legende let at leve livet, hverken med eller uden Gud. Men det gode liv, det er ikke en fjern drøm. Det er noget, der kan begynde lige med det samme, uanset hvor vi er eller hvordan vi har det.
Jesus får os til at vågne op, når han fortæller os, at vi skal overgå de mest moralske og fromme mennesker i Bibelen, hvis drømmen om det evigt gode liv skal blive til virkelighed. Jeg tror, der er mange af os, der lever i drømmen om det perfekte liv. Det er forskelligt, hvordan vores perfekte liv ser ud, men jeg tror, der er mange af os, som går og tænker, hvis jeg kunne nå derhen med mit liv, så bliver jeg glad og lykkelig. Måske er der også nogle af jer, nogle af os, der har en drøm om det perfekte liv med Gud. Men af en eller anden grund, så er det næsten altid nogle andre end os selv, der har det, vi drømmer om. Og vores liv, det ender let i en eller anden uendelig drøm om, at vi nok en dag får styr på det perfekte liv. Også livet med Gud. Der er bare lige noget ved mig selv, jeg skal arbejde med og gøre lidt anderledes. Der er lige nogle omstændigheder, jeg skal have styr på, så får jeg det. Og så tænker vi måske, enten så kan Gud sikre os det, vi hele tiden jager efter. Og nogle gange, når vi mister modet, så tænker vi måske, at det er bare en smuk drøm om, at alting engang skal blive godt. Moses fortæller folket, at livet med Gud, det er ikke noget fjernt og ufatteligt op i himlen eller på den anden side af havet. Guds ord, det er helt tæt på dig. I din mund og i dit hjerte, så du kan indrette dit liv efter, hvad han siger. Lige nu og her på Hjallerup Bibelcamping, så kan livet med Gud folde sig ud. Han har rejst sit telt over hver eneste af os. Uanset om vi er døbt eller tror, eller tænker, at det er en stor illusion. Jesus siger, at det betyder noget, hvordan vi taler om andre. Og det handler simpelthen om, at vi alle sammen, hver eneste af os, betyder uendelig meget for ham. Derfor betyder det noget, hvordan du snakker om andre, også når de ikke er der. Hvert eneste menneske, Jesus mødte, blev rystet mere eller mindre i sit billede af virkeligheden og sig selv, og blev udfordret til at leve på en anden måde. Han vil gerne skubbe til os, skubbe til vores drøm, vores billede af drøm og virkelighed. Han gør det ved at trække himmel og helvede tæt på, og gøre det til noget, der har betydning for vores liv. Vi kan dømme os selv med det, vi siger og gør ved andre. Eller vi kan lade det, Jesus har gjort for os, frikende os, så vi undgår dommen. Det er de to muligheder, vi har. Og det er to vidt forskellige virkeligheder. Paulus, han prøver at forklare det med, at vi i dåben er blevet begravet sammen med Kristus. Vores gamle menneske, det er blevet korsfæstet med ham på korset, så vi ikke længere skal leve for at tilfredsstille vores behov og for at dyrke os selv og leve op til det, som vi opfatter som det gode liv. Det er faktisk også misforstået at prøve at regne på, om vi er gode nok til at være kristne. Fordi hvis vi virkelig er korsfæstet og begravet med Kristus i dåben, så betyder det også, at vi er opstået til et nyt liv og en ny virkelighed. Det vi højst kunne drømme om, det er blevet til virkelighed. Vi er frie fra synden. Halleluja! Jamen, jeg kender det godt. Vi forstår det ikke helt, vel? Vi forstår ikke, hvad det er. Det er som om, mange af os stadigvæk tror, at alt det her, det er sådan en drøm. Det er ligesom at se en Disney-film, og så kommer man ud i virkeligheden bagefter. Eller noget, der først bliver virkeligt, når vores liv ender, og vi vågner op i det evige. Tror du på drømmen om livet med Gud? Eller lever du livet med Gud? I dag får vi at vide af Jesus, at det altid begynder med det, som han har gjort og siger om os. Og at det altid hænger sammen med,
hvad vi siger og gør. Det er jo let nok at tale om retfærdighed, sådan på et teoretisk plan. At vi kan blive harme over, hvis nogen bliver uretfærdigt behandlet. Og decideret rasende, hvis der er nogen, der også behandler os selv, eller nogen af vores nærmeste uretfærdigt. Når det er på et teoretisk plan, så er det nemt at tale om uretfærdighed og synd. Ikke når det handler om mig selv. Men Jesus vil i dag, her i formiddag, minde os om, at det gode liv, det begynder med, at vi forliger os med vores modpart, mens vi er på vej sammen. Gudstjenesten, den begynder ikke klokken 10 om formiddagen. Den begynder, når vi får talt ud og forsoner os med dem, vi har et udestående med. Forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Vores relation til Gud viser sig i, hvordan vi taler om og behandler andre. Jeg vil gerne indrømme, at jeg nogle gange holder nogle meget lidt fromme prædikner derhjemme. Jeg kan nogle gange sige noget, som jeg bagefter kommer til at fortryde. Det er der sikkert ikke nogen af jer, der kender til. Jeg har faktisk ofte brug for, at andre minder mig om at sige undskyld. Min retfærdighed, den overgår på ingen måde farisæernes. Men er det egentlig ikke befriende, at det ikke kun er mine nærmeste, der ved det? Jesus ved det også. Og han løber ikke skrigende væk. Sådan som min overbærende familie, så bliver han i nærheden af mig, fordi han elsker mig og vil elske min skamfuldhed og utilstrækkelighed langt ned i helvede. Når jeg kommer til at råbe for katten, så kommer jeg til at tænke på min far. Det har jeg også oplevet ham gøre, når han blev vred eller ikke lige kunne overskue det hele. Jeg kan også huske, at han provokerede mig ved at sætte det med livet med Gud på spidsen, og det synes jeg passer meget godt ind i prædikenen i dag. Hvis det med kristendommen og Jesus viste sig at være en smuk drøm, noget vi bilder hinanden ind, så ville han ikke have levet sit liv anderledes, end han gjorde. Fordi han var overbevist om, at han havde valgt den gode del ved at leve efter Guds bud og med tilgivelse som fortegn for sit liv. Jeg har tænkt lidt over det, efter jeg først blev lidt provokeret af det. Jeg tror, han har set, hvordan helvedes mørke sneg sig ind på mennesker, han talte med, gennem fortielser, misbrug og ødelagte relationer. Og jeg må indrømme, at jeg begynder at give ham ret. For kristendom, det handler ikke kun om at ende det gode sted i evigheden. Det handler om det gode liv mellem mennesker, her og nu, så vi ikke ender med at dømme hinanden ned i fortabelsen. For det er kun med Jesus som dommer over vores liv, at vi kan leve det nye liv. Der er noget overraskende og helt utroligt glædeligt i, at Jesus taler meget jordnært. For Gud ved bedst, hvad der er det gode liv. Han bekymrer sig om, at vi har det godt her på jorden. Det nye liv, det kan vi simpelthen ikke selv regne ud. Det kan vi ikke drømme os til. Vi kan ikke engang skabe det. Ikke engang, hvis vi prøver at gøre det i fællesskab. Vi kan kun leve i det på grund af det, som Jesus har gjort. Og jeg vil gerne slutte prædikenen med et billede på det gode liv. Min far havde en farfar, der var god til at snitte træmænd. Og ofte så sad far som lille dreng i hans værksted og drømte om, at det var ham, der skabte mænd ud af døde træstykker. Jeg ved ikke, om vi kan få et billede op nu. I kan se det. Det er en af de der træmænd, som han lavede. Som 6-årig knægt, der havde min far slet ikke evner til at lave sådan noget der. Han kunne højst drømme om det.
Men når min oldefar sad og arbejdede på en træmand, så skete det en gang imellem, at han stødte på en knast i træet. Så blev han nødt til at kassere træmanden, før den var helt færdig. Men en dag, hvor det skete, så forærede han min far den halvfærdige træmand, så han kunne prøve. Og så sad han der sammen med sin farfar i værkstedet og snittede en træmand, der lignede Quasimodo fra Notre Dame en hel del, hvis nogen af jer kender ham. I kan se knasten der på siden, ikke? Det er jo ikke noget, man kan sælge eller bruge til noget. Det kunne aldrig blive en perfekt træmand. Men det var faktisk heller ikke nødvendigt. For lige der var min fars drøm allerede blevet til virkelighed. Han havde den mellem hænderne og kunne mærke, at lige her var der godt at være. I farfars værksted, hvor det var ham, der fik lov til at hjælpe med et uperfekt stykke træ. Og selvom det var min oldefar, der havde snittet langt det meste, så blev der skrevet Anders Lind under fødderne på træmanden. Kan I se her på det tredje billede? Jeg tror endda, han selv har gjort det. Det ligner det. Og for mig, så blev det et stærkt billede på, hvordan det er, Gud gør med os. Han har ikke lovet os et perfekt liv her på jorden. Men i dåben, der inviterer han os ind i sit værksted og giver os livet og fællesskabet sammen med Jesus, hvor vi får lov til at være sammen med ham, og hvor det bliver helt konkret og jordnært. Og når vi så en gang imellem kommer til at tro, at vi skal skabe vores eget liv, så svarer det i virkeligheden lidt til, at en lille dreng prøver at efterligne en gammel, garvet træsnitter for første gang. Uden at have det rigtige værktøj. Og uden at spørge den mest oplagte og kompetente person om hjælp. Om vores liv lykkes, det afgøres ikke af, om det bliver perfekt. Men det gode liv, det formes i Guds værksted, når vi sammen med Jesus får hjælp til at følges med og forlige os med vores medmennesker. De er nemlig også skabt og formet i Guds billede, selvom de ikke er perfekte og har knaster. Og Gud har givet os tilgivelsen og de 10 bud som konkrete værktøjer til at forme vores liv. Og når vi er i Guds værksted, så skal han nok sørge for, at vores livsprojekt bliver færdigt. I virkeligheden, så er det ham, der har gjort det meste. Når det lykkes for os, så er det dybest set hans fortjeneste. Vi er hans børn, der drømmer om det gode liv, som vi kun kan skabe, hvis han skaber det for os. Han kan også file på vores uforsonlighed, så vi får mod til at forlige os med andre, mens vi er på vej til det gode liv sammen. Og vi kan ikke undgå at støde på knaster i vores liv. Det vil altid være lidt som en træmand, der ligner noget, vi måske havde drømt om, skulle være anderledes. Men det glædelige budskab, det er, at mens vi bakser med vores liv, så er Gud i gang med at forme os og vores liv efter sit eget billede med sin ånd. Og det vi ser, det er den uperfekte træmand med knaster. Men det, der sker, det er en vidunderlig forvandling, der gør os til dem, vi er skabt til at være uden knaster. Jeg vil gerne opfordre jer til at bruge den her uge til at tale med hinanden om, hvordan det gode liv bliver til mere end en drøm. Gå ind og sæt dig i Guds værksted og bliv forundret over, hvad han kan gøre, når du lader dig forme. Når du lader dit liv blive formet af hans guddommelige snedkerhænder. Og så kan I se træmanden her med instrumentet. Det er jo ikke sikkert, at alle knasterne forsvinder. Men lige meget hvor uheldige eller ødelagte eller modløse vi er, så ønsker Gud at få os til at spille og synge og danse og leve. Og han ønsker at sætte vores navn på det liv, der er vores. Og han ønsker,
at vi skal give ham æren for det. Ære være Gud, vores far, der har skabt os i sit billede. Ære være Guds søn, der tog vores straf, så vi kan slippe fri. Ære være Helligånden, ham der gør Guds kærlighed levende for os.